Du går måske og overvejer, om du skal starte til PRS. Og i den forbindelse, hvad er det for et udstyr, du skal bruge? Her hos PRS Copenhagen, der har vi et motto. Den bedste riffel til PRS, det er den, du allerede har i skabet. Det kunne for eksempel være sådan en fin fætter her. En klassisk Winchester, bipod på, der er en lyddæmper, der er ganske udmærket optik til når du skal på jagt. Fordi du kan sagtens bruge din klassiske jagtriffel til PRS. Til en start er det her ganske udmærket. Hvis du gerne vil opgradere, så kan vi tage en anden en frem. Her har vi noget, der er lidt mere fancy. Det er stadigvæk en riffel, du kan bruge på jagt, eller er lidt tungere. Det her, det er en Sabatti. Noget af det, der gør den her fin, det er, at du har muligheden for at kan justere både kimpude. Du har gode fastgøringsmuligheder her på forskiftet. Så har vi her en Vortex Kikkert Diamondback. Det er et rigtig godt sted at starte. Det, der ligesom er det vigtigste, det er, at du har et kliktårn, sådan at du kan kompensere for de lange skud. Får du nu lyst til at gå endnu længere, så har vi også en anden en. Det her, det er egentlig en Tikka-riffel. Grundlæggende, så det I ser her, det er egentlig bare en helt almindelig standard Tikka-lås. Og sådan var den egentlig, da jeg købte den. Så der er sket lidt siden. Der er kommet en anden pibe på. Der er kommet et andet skæfte. Elektronik her, en timer, et level, og der er kommet en anden kikkert på. Det her, det er en Carles. Der er rigtig mange muligheder derude. Det eneste, der egentlig bare begrænser, det er, hvor mange penge man vil lægge i det. Jeg vælger at vise jer den her, fordi det er et godt eksempel på min rejse. Jeg startede egentlig bare med en ganske almindelig Tikka jagtriffel. Ja, mulighederne inden for PRS. Et eller andet sted, så er det kun pengepunkten, der sætter begrænsningen. Uanset hvad det er, du har stående hjemme i skabet, om det er ganske almindelig jagtriffel, det er en lidt mere fancy, eller det er en fuld custom riffel, det betyder ikke så meget. Det kan stadigvæk blive en bedre skytte, og det har vi jo alle sammen brug for, nu hvor vi er jæger.